Som forældre stræber vi efter at holde vores babyer glade og sunde. Hvis din baby har brug for en sut, vælg en, der trøster din baby og hjælper med deres udvikling. Det betyder at vælge en sut med den rette form. En almindelig sut med en rund sutteflade skubber tungen i den forkerte position, hvilket lægger pres på ganen, og forhindrer læberne i at lukke, hvilket hæmmer sund vejrtrækning. En almindelig sut med en flad midtersektion betyder, at babyen kan lukke sine læber, men igen skubber den runde sut tungen tilbage. Dette opadgående pres gør ofte, at den udviklende gane bliver mindre og skubber den højere op, hvilket fører til skævhed og tandregulering. Det kan endda føre til ændringer i ansigtets symmetri. Her ser vi på Curaprox-sutten med dens karakteristiske flade, korte, superbløde suttespids. Læberne lukker sig for optimal vejrtrækning gennem næsen. Den absorberer et sugepres, giver plads til tungen, og der er intet opadgående pres på ganen og kæben. Så tænderne udvikler sig og passer sammen naturligt, hvilket også understøtter naturlig synkning, og læberne lukker sig smukt, hvilket fremmer sund vejrtrækning gennem næsen. Babyer elsker vores behagelige, afslappende, lette sut. Den flade, korte spids understøtter, i stedet for at hæmme, din babys udviklende tænder, tandkød, gane og kæbe. Og den fleksible membran føles som en tilfredsstillende naturlig brystvorte. Glad baby, glade forældre.